Igennem årtier har vi sejlet med de her store storebæltsfærger, hvor vi har slappet af på transporten. Det har været der, at vi skulle fange energi til, at vi skulle videre på vores tur. I dag der har jeg faktisk fået fat i en bil, som jeg nærmest vil sammenligne med storebæltsfærgen. Nummer 1, fordi den er stor, men faktisk også fordi jeg slapper rigtig meget af, når jeg kører i den. Vi har fået fingre i en Audi Q8. Modellen her er en Audi Q8 50 TDI. Det vil sige, at det er en diesel, det er en V6'er. Den har 286 hestekræfter, 600 Nm trækker den med. Den går 245 km/t på toppen og 6,3 sekunder for at nå det. Det er altså en bil, der vejer langt over 2 tons. En fantastisk køremaskine, den her. Det, der er fuldstændig ikonisk for den her Audi Q8, hvis du spørger mig, det er den her enorme kølergrill her. Den ligner jo stort set et hajgab eller åbningen på en storebæltsfærge. Og der er ikke noget fake i den. Altså, der er fuldstændig åben. Jeg kan stikke min hånd ind her. Den går direkte ind til køleren. Det ser fedt ud. Og så er den altså, den har sort i Audi-ringen, ikke? Den er totalt blacked out, den her. Det ser fedt ud. Og nu vi er ved at tale om kølergrill, hvor der ikke er noget fake, altså hvor der er fuldstændig åben, jamen så hernede, der er altså også åben. Det er heller ikke fake. På mange biler, så er det bare sådan noget, der er blændet af, fordi så ser det bare fedt ud, så er det bare fedt design. Men her, der har det faktisk en funktion. Og jeg kan jo ikke lade være med at smile, når jeg står og kigger på de her enorme 22-tommer, der sidder på den. Det ser jo fuldstændig fantastisk ud. Også bare designet af de her fælge her. Jeg er vild med det. Når jeg kigger på designet af den her Audi Q8 her, så synes jeg, det er helt fantastisk. Jeg synes, bilen er virkelig vellykket. Audi har virkelig gjort et godt arbejde i forhold til at designe den her bil her. Og hvis man kigger på selve bagstolpen her, som jeg synes også er lidt specielt, og faktisk får mig til at tænke tilbage på den helt gamle Audi Urquattro. Det er stort set samme bagstolpe, den har. Bilen her, det er konkurrent til BMW X6 og Mercedes GLE. En anden del af designet, som jeg synes får bilen til at se virkelig fed ud, det er faktisk selve tagspoileren her, og så de her kanter, der går ned her, som ligesom på en eller anden måde forlænger bagstolpen, men som stadigvæk ikke er i samme niveau som ruden. Altså selve den udformning, det har, det ser virkelig fedt ud. Et andet designelement på bilen her, som også bringer minderne tilbage til den gode gamle Audi Urquattro, er faktisk selve lygtedesignet. Det er ikke helt magen til, men vi har faktisk striben ind over her, som relaterer lidt derhen efter. Bilen her er faktisk bygget over samme platform som Audi Q7, som egentlig er en 7-personers. Audi Q8 er jo en 5-personers, jeg vil nok sige 4,5, fordi så meget plads er der altså ikke herinde i midten. Men sidder man her i de her sæder her, der sidder man fuldstændig fantastisk, og jeg har faktisk rimelig god plads til sædet foran. Det er også kørt pænt langt tilbage, men man sidder faktisk rigtig godt. Man kan lige prøve at rykke hen her, så kan man jo godt, altså man kan godt sidde her, hvis man skal sydpå og køre rigtig langt. Jeg vil nu foretrække at sidde i de her fantastisk udformede sæder. Og det fede ved det her bagsæde er, at det kan faktisk indstilles. Lige nu der sidder jeg lidt opret, men hvis jeg lige trækker et håndtag, der sidder hernede ved min side hernede, så kan jeg faktisk læne mig lidt tilbage, og så sidder jeg en lille smule mere tilbagelænet. Der er en masse små detaljer ved den her bil her, som jeg også synes er virkelig fede. Bare alene ved indstigningen her, jamen så er der indlagt en lille stribe af LED-lys, således at du kan se, hvor du skal hoppe ind. Lidt ligesom en flyver. Hvis vi så lige tænder den en gang, så kører sædet frem og tilbage, og den har jo en fantastisk dejlig og rolig motorlyd, den bil her. Jamen så starter skærmene op, og i den nederste skærm her, jamen der kan jeg så styre hele klimadelen. Og altså, jeg er jo egentlig mest til, at der sådan er fysiske knapper, jeg sådan kan skrue på eller trykke på. Men omvendt er det her faktisk også meget fedt. Det er sådan haptisk, det vil sige, at når jeg
nærmest nærmer mig knappen og begynder at trykke på den, jamen så vibrerer den lige i skærmen. Det er egentlig meget cool. Så mærker jeg, at det er det, jeg trykker på. Men ellers så er det bare virkelig intuitivt. Det her, det er absolut ikke svært at bruge, og der vil jeg sige, at Audi er virkelig lykkedes godt med at lave hele det her infotainment-system. Jeg har jo selv en Audi af ældre årgang, altså det vil sige den bil, der var før det her det kom. Jeg har ikke en Q8, men min R6 har det gamle system, og det fungerer faktisk også fint, men det her er der absolut en klar opgradering. Hvis man går over og trykker faktisk på navigationen her, jamen så er den også super nem at betjene. Hvis vi lige lukker den der ned, men så kan jeg rent faktisk med fingertouch køre rundt på kortet her. Og det gør, at det bare er meget nemt. Jeg kan også zoome ind, og den reagerer faktisk rigtig hurtigt. Alt i alt, rigtig fed instrumentering. Hvis vi starter med rattet her, så er det et fantastisk lækker rat. Det ligger virkelig godt i hånden. Man føler virkelig, at man har kontrol over det, når man sidder her. Ydermere, så er den jo fladbundet. Den har fladbundet rat. Jeg er vild med det. Det er sådan noget, jeg synes, det gør det lidt mere sportigt. I hvert fald at se på. Hvis vi holder os til instrumenteringen heroppe, jamen så synes jeg jo, det er fantastisk med Audis digitale cockpit, hvor selve kortet til navigationen er inde i. Jeg kan også se speedometer og omdrejninger osv. Og det kan vi rent faktisk lave lidt om på. Hvis vi trykker på de her forskellige knapper, kan vi få forskellige indstillinger af, hvordan vi vil have det. Det er der egentlig også meget fedt. Jeg tror, jeg holder mig til den her. Jeg kan rigtig godt lide, at jeg kan se et kæmpestort kort. Så alt i alt et fantastisk godt cockpit. Den har selvfølgelig paddle shift, hvis man vil sidde og skifte gear selv. Men ellers så er alt her. Den har fartpilot, holder afstand op til forankørende. Den har lane assist, det vil sige, den holder der inden for vognbaner og så videre. Bilen kan stort set køre selv. Det fede ved den her Audi er, at den rent faktisk har 2 forskellige indstillinger i sædet. Den ene, det er en Niels Becker indstilling, jeg viser. Det tager lige lidt tid. Det er el. Bum. Niels Becker indstilling. Meget lange ben, 2 meter høj. Men den anden indstilling, det er Lauge indstilling. Watch me. Igen, det tager lige lidt tid. Passer nok meget godt til Lauge. Sådan der. Lauge indstilling. Går man meget op i lyd, altså ikke bilens motorlyd og udstødning osv., men går man op i musiklyd, så er den altså BO-anlæg. En anden cool feature ved den her bil her, det er bakkamera og bare hele kameradelen af bilen, hvor du kan se alt på bilen her. Så lige nu der står vi i bakgear, så kan vi kigge her. Men hvis ikke det er tilfredsstillende for os, jamen højt den lige væk, så kan vi jo lige gå hen og så kan vi lige se bilen opfra. Hvor vi lige kan rykke rundt på skærmen her. Vi kan også kigge fremad. Og vi kan have, hvor vi ser faktisk siderne her foran og bagpå. Og vi kan faktisk også gøre sådan her, så vi kan se, om vi er tæt på med vores fælge her, så vi ikke får lavet grimme skrammer i vores fælge. Det er sgu da egentlig meget cool. Hvis ikke man er helt tilfreds med at se det live billede, jamen, så kan man bare lige gå over og så trykke på den her 3D her. Jamen, så har du faktisk bilen her, hvor vi kan køre rundt og se den fra alle mulige vinkler. Og altså, den har jo både færgen og det hele med bagved her. Det er sgu egentlig ret cool. Og prøv at tjekke her. Hjulet er drejet. Hvis jeg lige drejer her. Drejer på rattet, hjulet følger med. Det er ligesom at spille computer det her. Det er fandme sjovt. Bilen her, den har 4-zonet klimaanlæg, og det fede er, at når du som passager heromme, så kan du styre det hele selv. Sæt din egen temperatur. Så hvis man i den ene side vil have 20 grader, og den anden side vil have 15 grader, så gør man bare det. Det er sgu da fedt. Selve bilen her er jo lidt en coupé, men jeg synes faktisk, at der er ganske god plads i den, hvis jeg skal være helt ærlig. Taglinjen er jo selvfølgelig noget mere skrå end på Q7'eren, men der er god plads. Hunden kan faktisk godt være her, hvis den rykker lidt ind og dukker hovedet. Men vi kan gøre endnu mere plads i den. Fordi hvis vi så går herom og lægger de her sæder ned. Ja. På nogle biler kan man gøre det her omfra. Det kan man ikke på den her. Så man skal lige rundt her. Og så skal man passe på den her, fordi den kommer faktisk ret hurtigt. Sådan der. Og
så har du bare endnu mere plads. Det er faktisk lige før, at det kan være Danmarks fedeste autocamper. Audi'en her er faktisk udstyret med en super fed feature. Med en knap bagi kan du trykke, og så sænker den sig rent faktisk i affjedringen. Så hvis du har en eller anden hund, som måske er lidt svag i bentøjet og ikke kan hoppe op bagi, eller en meget stor ting, du skal smide op bagi, jamen så kan du faktisk få sænket bilen i affjedringen, så det er meget nemmere at komme til. Bagefter, når du har fået læsset dine tunge ting ind, eller svigermor, eller hvem det er, så trykker du lige på knappen, for at den kører op igen, og vupti, så er bilen op i normal højde, og det går lynhurtigt. Audi'en her kører med Audis Matrix-lygter. Det er noget sindssygt fedt lys, de afgiver. Og så bare selve designet i lygten, synes jeg er fedt. Altså det er helt skørt at stå og sige, at en lygt er designet fedt, men det synes jeg virkelig, at den her er. Og så bestemmer den selv, hvis du sætter den til det, hvad det er for noget lys, den vil køre med. Om den vil køre med langt lys, fjernlys, lys ud til siderne, eller hvad. Det læser den fuldstændig selv, når den kører. Nu er det tid til, at vi tager den her bad boy på en køretur. Og så skal vi da også lige finde ud af, om folk egentlig synes, at det er en fed bil. Jeg synes, det er en fed bil. Nu tænker jeg lige, at vi skal en tur ud og kigge i lokalsamfundet i den her. Vi skal lige finde ud af, hvordan kører den egentlig. Altså, jeg har kørt ganske lidt i den, men indtil videre synes jeg faktisk, at det er super fedt at køre i den her bil her. Prøver vi lige at tage den her tunge Audi, for den vejer jo som sagt 2,2 tons, ned på motorvejen. Og så prøver vi lige her på tilkørselsrampen for at se, hvor hurtig den egentlig er. Om den føles hurtig. Og nu har jeg lige lidt plads her, og så prøver vi bare at hamre tweeteren i bunden, indtil vi når det, vi må køre. Det går lige lidt inden den faktisk fanger, at nu skal der ske noget, men når den så gør det, så flytter den altså også de her 2,2 tons ekstremt hurtigt. Den har virkelig noget af et bundtræk. Den kører fantastisk godt, og den kører faktisk meget roligt, når den gør det her. Den flytter sig. Der går lige, som sagt, lige et halvt sekund eller to, inden det lige går op for den, og nu skal der ske noget, men så flytter den sig godt nok også. Og så har den bare det her fantastiske træk, og jeg tror også, den vil faktisk kunne trække en hver anden campingvogn. Den har jo 600 Nm, så det er bare en slider, den her. Og når man så endelig sidder her, og det gør vi nu cruiser vi bare afsted her, jamen så sidder man jo fantastisk godt i bilen. Jeg har et super fedt udsyn, og jeg kan faktisk styre bilen, som jeg sagde tidligere, med én finger her. Den er meget let at styre. Men nu prøver vi lige at køre af motorvejen igen, og så prøver vi lige at tage den ind i byen, for at se, hvad den så egentlig kan. Hvordan føles det at køre med den derinde? For her føles den jo ikke stor og voldsom. Lad os se, hvordan det er inde i byen. Prøver vi så lige at køre ned igennem sådan lidt smallere gader for at mærke, hvordan føles den egentlig at køre med hernede. Og altså jeg kan da godt mærke, at jeg kører i en lidt større bil. Nu har vi selvfølgelig ikke mødt nogen, men nu møder vi en her. Jeg kan da godt mærke, at vi kører i en lidt større bil, og vi fylder noget mere. Men altså, jeg synes faktisk, den er ganske nem at komme rundt med. Den kører super godt. Virkelig nem at håndtere. Og det her, det gik da meget snilt. Har vi også lidt god plads, altså, men det gik da nemt. Den første dårlige ting, det synes jeg jo egentlig er det her bagvindue. Det kører kun halvt ned. But why? En anden dårlig ting, det er altså det her. Fake udstødning. Jeg hader alt ved det. Skærmene er flotte, smarte.
Men det er en lille smule besværligt at betjene, når man kører samtidig, fordi man skal altså lige kigge over, hvad der man trykker på. Med almindelige knapper er det altså en lille smule nemmere bare lige at føle sig frem. Det kan man ikke her. Endnu en dårlig ting, det er altså Drive Select, der sidder hernede. I min verden, der burde det være en fysisk knap, men her, der skal jeg sidde og trykke og finde ud af, hvad det skal være, og når jeg så har fundet ud af, hvad det skal være, så kan jeg så vælge den. Sådan der, tror jeg. Jeg har valgt det. Se, altså, det skal man jo ikke, altså det er jo normalt noget, man gør, når man kører. Alt mit fokus er derovre. Det går heller ikke. Den sidste dårlige ting, og det er måske bare for modellen her, og simpelthen fordi, at den ikke er udstyret med det. Men denne her model her, den har ikke firehjulsstyring. Man kan tilkøbe det, men den her har det ikke. Havde den det, så kunne den vende på en tallerken. Nu skal man lige bruge lidt mere plads. Det var de 5 dårlige. Nu skal vi altså til de 5 gode. Og den første gode ting, synes jeg, er de her total pornolygter. Jeg har omtalt dem før, men tjek lige en gang, når man låser bilen op. Jeg er vild med det der laserlys. En anden fed ting ved den her bil her, ikke, det er, at den har rammeløse døre. Det er jo klart, det er en coupé. Der er sådan lidt sportsvogn over det. Jeg synes, det er mega fedt. En anden fed feature ved bilen her, det er, at den rent faktisk har luftaffjedring. Du mærker stort set ikke, når du kører over ujævnheder. Den glider bare afsted. Det er altså fedt. Endnu en fed feature ved den her bil her, det er, at den rent faktisk har i pedalerne her noget advarsel. Så hvis det er, at du kommer for hurtigt ind i et sving, eller noget eller den dur, eller måske skal bremse ned, så markerer den rent faktisk over for dig ved at ryste i pedalerne og i rattet. Det synes jeg faktisk er ret cool. Så bliver man opmærksom på, at der er fare på færde. Endnu en fed feature ved den her bil her, det er det her kamera, bakkameraet. Altså, jeg ved godt, at andre biler også har det, men jeg synes bare, det kan nogle ting det her. Jeg er vild med, at jeg lige får en menu frem hernede, hvor jeg kan se, om jeg er for tæt på med min fælge på kanterne, eller den her del her, hvor jeg simpelthen bare kan se bilen i alle mulige vinkler. Jamen, jeg er vild med det. Jeg synes, det er fedt. Vi er lige taget ned downtown i Korsør, hvor jeg håber, at der kommer nogle mennesker forbi. Fordi jeg vil rent faktisk gerne lige spørge dem, om de synes, at det her er en bossbil, eller om det er et nej tak. Og hvad de egentlig tror, sådan en bil som den her koster, hvis de skal ud og have den. 6.5 hours later. Er det her en bossbil, eller er det en nej tak? Det er da alt for stor for mig. Det tager vi så som en nej tak. Hvad tror du, den koster? Hvis du skulle ud og hente sådan en her, hvad vil den koste? 450.000. Det er et godt bud uden afgift i hvert fald. Ja. Er det her en bossbil, eller er det et nej tak? For mig er det et nej tak. Okay, men hvis du nu skulle ud og erhverve den, hvad tror du så, den vil koste? Jeg tror, vi gætter på 500.000. Det er et godt bud. Er det en bossbil, eller er det et nej tak? Det er en bossbil. Ja, bossbil. Ja. Sådan. Kæmpe ja. Fedt. Hvis I nu skulle gætte, hvad tror I faktisk sådan en den koster? Omkring 20.000. Det var billigt. Lidt mere. 1 million, et eller andet. Det er et godt bud. Ja. 800.000. Ja, det er et godt bud. Jeg siger også 800.000. Sådan. Godt bud. Er det en bossbil, eller er det et nej tak? Det er et bossbil. Det er det. Fedt. Yes. Hvad tror du sådan en koster, hvis du skulle ud og have den? Det ved jeg ikke omkring. Jeg kan sige til dig, det er leasing. Okay. Så vi skal have en engangsydelse og så en månedlig ydelse. Hvad tror du? Jeg har slet ikke en idé om det, men jeg vil gætte en 20. 20.000 i første gangs? Ja, måske. Ja, og hvad koster den om måneden, tror du? Ja, det bliver lidt dyrt. Det ved jeg ikke. Måske 100? Nej. Vi skal bytte lidt om på det. Lidt om, ja, det er det nok. Jeg er lidt men det er gode bud. Ja. Tak. Det var stort set, hvad jeg havde til jer denne gang her med den her mega fede Audi Q8, som vi har lånt hos Shelter Leasing, som er blevet vores nye samarbejdspartner på kanalen her. Og jeg er så glad for, at det her det kan lykkes, og vi kan få lov til at komme ud og køre med de her fede biler her. Og hvis I spørger mig, om det her det er en bossbil eller et nej tak, så er det helt klart en bossbil. Og da jeg snakkede med Niels Becker tidligere i dag, så var han helt enig, det her det er en bossbil.
Hvis du skal ud og have den her bil her, som du selvfølgelig kan få hos Schelte Leasing, jamen så koster den altså 110.000 i indgangsydelse, og derefter så koster den der altså 5.775 kroner om måneden. Det er et fund for de penge. Det er en fed bil. Du bliver glad for den. Med de ord, så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Det har været fedt at have jer med på turen her med Q8'eren. Jeg håber også, I synes, at det har været fedt. Og giv mig gerne like, kommentar og subscribe selvfølgelig til kanalen, hvis ikke du gør det i forvejen. Det er med til, at vi kan lave endnu federe videoer med fede biler. Men ellers, tak fordi I så med. Birds are waking me up. I never